Op til de paralympiske lege om lidt, for snart går det løs. Paralympiske lege direkte på DR3, dagens højdepunkter i guld til Danmark på DR1 og hele det samlede overblik på DR.dk. Se med fra på onsdag. Der er 100.000 iskolde, superduper, hårde, tunge, kontante danske kroner på højkant, når Rising udfordrer 20 deltagere og hele Danmark. Spil med derhjemme, når Versus rammer familieskærmen. Det er fredag kl. 20 på DR1. 10 nye aspiranter til titlen som Danmarks bedste amatørbager er klar til en ny sæson af Den Store Bagedyst. Jeg vinder på erfaring. Simpelthen. Jeg har simpelthen så mange farlige fynske tricks op i ærmet, at man slet ikke fatter det. Jeg har den skarpeste snit, og den skal sidde i skav hver gang. Magi vil der ske. Jeg har tænkt mig at vinde med min afbaning, som er meget præcis. Nej. Det skal være perfekt. Jeg har bare ikke tilfreds med det, jeg har lavet. Men det er selvfølgelig også min udfordring. Den Store Bagedyst er tilbage 14. september på DR1. Lige nu får du en specialudgave af Genbær på kanten, og anledningen er de paralympiske lege. Så skal det handle om de paralympiske lege. Paralympiske deltagere satser på minimum 5 medaljer. Paralympiske lege, som afholdes i Rio i kampen om det eftertragtede metalbælte. De paralympiske lege? Hvor handicappet kan det lyde? Er der overhovedet nogen, der orker at kigge på sportsfolk uden arme og ben? Og er de i virkeligheden bare en flok glade atleter, der med alverdens proteser forsøger at dyrke rigtig idræt? Men hvad sker der, hvis man rent faktisk tager ud og besøger disse rødhvide PLH? Ikke permanent, selvfølgelig bare en lille uges tid. Er der så overhovedet tid til at grine i røgen af træningspas, inden de lige om lidt ruller ind på det olympiske stadion i Rio? Hvad kalder man en tilskuer, der halter? En wannabe! Yes, så er turen kommet til Dansk Handicap Idrætsforbund, som holder til lige herinde. Der er 13.000 medlemmer fordelt på 420 klubber med 30 forskellige idrætsgrene over hele Danmark. Det er dem, som sørger for at fremme motions- og eliteidrætten for handicappet. Og så er det også dem, der lige om lidt skal sende medaljehåbene til Rio. Umiddelbart kan det godt lyde en lille smule tørt og politisk korrekt. Nu skal det være nogle dage, så kigger vi på det. Hvis jeg siger Paralympics, hvad tænker du så? Jeg tænker på handicapidræt. Der er noget løb. Noget løb? Heste. Heste? Ja, måske. Okay. Vi havde engang en kørestolsracer, der var rigtig dygtig. Jeg tror, vi har en god svømmer. En svømmer? Ja. Ser I nogensinde handicap-OL? Ja, det gør vi. Har I set det i fjernsynet? Ja, det har vi. Ridning. Ridning? Ja. Og kørestolsrace. Kørestolsrace? Ja. Ja. Undskyld, fru. Paralympics, hvis jeg siger det, hvad tænker du så? Jeg bliver simpelthen så tom i hovedet, men jeg har også lige været til eksamen. Okay. Så spiller du billiard. Hvis du ikke har nogen arme, så kan du ikke have billiard. Ja, det er jo et godt spørgsmål, om man rent faktisk ville kunne spille det med fødderne. Tusind tak, Dansk Handicap Idrætsforbund. Jeg har været nervøs for i aften. Det har jeg. Hold kæft, jeg har været nervøs. Hvor er grænsen for, hvad jeg kan tillade mig at sige? Hver gang jeg ser nogle motorcyklister ude på en landevej, så tænker jeg sådan en lille smule, der er allerede kvalifikationshit i gang til Paralympics der. Ikke? Det vi andre kalder OL, det kalder I ligesom optakten til PL. Har jeg ret i det?
så har de ligesom fået varmet banerne op og er klar til at tage imod de rigtige idrætsudøvere. Og det synes jeg er en god indgangsvinkel. En af de mest succesrige sportsgrene inden for dansk handicapidræt, det er hestesport, som kom på Paralympics-programmet i 1996, og de har vundet intet mindre end 12 medaljer Danmark. Nu skal jeg møde Stina Tange, som er et af de helt store håb inden for den sport. Hej så. Hej. Hej Jan. Hej, tak fordi jeg må komme. Stina, hvad kalder du dit handicap, havde nær sagt? Jamen, jeg er født uden ben. Du er simpelthen født uden ben? Åh, jeg lukker lige min kat ud. Din kat? Ja, den er frygtelig. Og det må vi ikke se, eller hvad? Jo, det må jeg gøre. Jeg er ikke kattemenneske, skal lige sige, men... Den rummer ligesom hele Danmarks situation i et ansigtsudtryk. Ja. Jeg starter med at sige, hvad er dit handicap? Og så siger du, jeg er født uden ben. Og så siger du lige bagefter, da du peger på din kat, men min kat har ben. Og det er jo en god service for mig, ligesom sådan, at jeg ikke kommer til at sige noget forkert. Men jeg ved ikke, om det er fordi, at du troede, at jeg troede, at du havde en kat, du havde savet benene af, for ligesom at få dit kæledyr til at ligne dig selv lidt mere. Eller du måske havde en dyrehandler, der solgte billige aflæmmede katte i nærheden, og det var sådan lidt pinligt der. Ja, min kat har rent faktisk ben. Ikke sådan en billig Aldi-kat, jeg kører rundt med her. Og det var meget dejligt for mig, at du ligesom brød isen der. Jeg bakker lige noget her, ellers så står jeg på snotten. Ja. Gud, det, siger, det har du gjort før, stået på snotten her? Nej, jeg har kun stået på snotten i en brændert, ellers så har jeg ikke. Åh, er der noget værre end fulde handicappet, der bare står på snotten hele tiden? Jamen altså. Se nu det her. Hold kæft for en smart. Sådan. Jeg må sige, altså hvis ikke du vinder en medalje i dressur, så burde du vinde ind i bilparkour. For satan, du er hurtig inde i din bil, du er. Er du sindssyg? Hvis jeg skal have røvet en bank, så er det dig, der bliver chauffør. Det kan jeg lige så godt sige dig. Da jeg var 13, fik jeg en rigtig god pony. Snøvs hed den. Og den vandt jeg VM-sølv, og jeg vandt EM-guld på den og sådan nogle ting. What? Ja. Altså som 13-årig? Nej, der var jeg 16. 16 okay. Og 17, ja. Har du været med til OL før? Nej, min hest døde. Den der snøvs... Eller PL, undskyld. Ja, den døde. Jeg bliver ved med at sige OL. Den døde? Den døde. Det var ret tragisk. Jeg havde lige vundet EM på den. Din sidste hest fik en blodprop. Den hedder Snøvsen. Bare Snøvs. For du ved godt, Snøvsen har heller ingen ben. Du har aldrig noget med... Ved du hvad, jeg lige skulle til at sige? Hvad med dine ridestøvler? Det skulle jeg simpelthen... Jeg skulle lige til at sige det. Do! Det hjælper. Ja. Hej igen. Hej. Hej så. Hvad skal der ske nu? Nu skal vi smarte ud på staldgangen. Yes. Der er jo en byge af spørgsmål her, der åbner. Jamen, der hvor mange discipliner på hest er der inden for handicapidræt? Kun én. Der er kun dressur. Der er kun dressur? Ja. Kan du huske, da du vandt en konkurrence første gang? Ja, det kan jeg godt. Det var bare sådan noget ødeskole eller noget. Ja, sådan noget, hvor man får en blomst, ikke? Ja, en roset. Ja. Når man er oppe på jeres niveau, så skal der jo være sådan et vindergen, ikke? Så skal du have det sådan har en... jeg helt sindssygt. Jeg er meget konkurrencemenneske. Det er meget vigtigt for mig at være den bedste. Okay. Altså, jeg elsker at træne. Jeg synes, det er også det, der driver det, ikke? Og jeg synes, det er fedt at arbejde med hesten, men jeg gør det for at komme ud og vinde medaljer. Altså, det er derfor, jeg rider, ikke? Har du renset hovedet? Okay. Altså, vi har snydt lidt, ikke? Fordi vi har gjort den lidt pæn, inden I kom. Nå, I har snydt lidt? Så det ikke var fyldt med mudder. Hun har snydt lidt og poleret smarte lidt op. Fordi som de to piger siger, vi kan jo ikke have smarte, ikke er smart. Og det kender jeg jo godt. Jeg har selv passekører som ung for fanden, ikke? Altså, man har lige poleret yveret op på en fin, fin ko, og pludselig så er der en, der kommer og river i BH'en. Man kender det godt, ikke altså? Kan jeg holde den? Ja, hold der. Yes. Jeg holder hesten, og må jeg sige noget, Karsten? Din linse er helt vildt fedtet. Må jeg lige multitask her engang? Så for satte. Ja. Hør,
dyr, hesten med stemmen. Bare sådan nogle små, mærkelige lyde. Det mindede mig meget om den samtale, jeg havde med min far, lige da jeg skulle konfirmeres omkring kvinder. Husk, Jan, kysselyde for kvinder i trav. Hvis du hiver dem i mundtøjet, så kigger de bare mærkeligt på dig. Held og lykke, her en pip. Det var det. Hvis jeg havde været Poul Nyrup, så havde den her siddet spot on. Jeg ved godt, det lyder en lille smule upassende, Stine, ikke? Men jeg føler mig faktisk handicappet på sådan en her. Du ser også mere handicappet, end jeg gør. Hele den balance, jeg så har ved, at mine ben de er nede langs siden. Hvor fanden har du den balance henne? I sædet. Nå, har du så vel, altså har du velcro i røven her nær sig? Nej, jeg sidder her bare. Og det er også derfor, jeg synes, det er så fantastisk, for jeg har jo ikke kræfter, altså fysiske kræfter til at kontrollere, om han skal gøre. Altså, jeg kan kun kontrollere ham, fordi han vil kontrollere sig mig, ikke? Ja. Så det er også det, jeg synes, der er ret fascinerende. Din favoritting, hvad er det? Jeg kan godt lide sådan at trage og ride shingelvininger og sådan noget, det kan jeg godt lide. Og ride hvad? Shingelvininger. Det var der, hvor den, gik. Ja. Kan du vise det? Ja. Kan. Og hedder det en shingel? Altså, når man er sådan på lidt skråt hen over banen? Ja. Har du en favoritmusik? Ja, lige nu har jeg faktisk Guns N' Roses' November Rain til skridt. Det lyder kliché, men jeg lyder indtil We Will Rock You. Åh, det er sejt! Man regner med, at omkring 2.000 pressefolk dukker op til Paralympiaden i Brasilien. Og det gør selvfølgelig, at man er nødt til at medietræne topatleterne. Og jeg har fået videre, at Christel, som kaster diskos, hun er i gang herinde. Ejsa. Hej. Medietræning. Ja. Handicap Idrætsforbundet, lokale DTO, så er der så basiskursus i biavl, og så er der danske ølentusiaster. Ah, de ser meget presseagtige ud, det her. Hejsa. Hej. Tak fordi du må komme. Hej, ja. Må jeg forstyrre dig, mens du... Kan du være cool på billedet samtidig med? Måske. Jeg kan prøve. Det må jeg ikke. Du må ikke? Nå, du skal være cool, jo. Du skal være fred. Okay. Det, der er fedt, det er jo at stå og snakke med sådan en som Christel, mens hun er i gang med i virkeligheden en positur og sådan lidt kunstig. Og så spørger jeg jo dumme spørgsmål. Hvad er fotografen, han instrueret? Klassiske græske? Er sådan lidt kornigt, eller hvad? Eller er det bare en del af... Er du god til? Har du været, hvor er du fra? Så hører jeg mig selv stå og spille sådan et åndsbage spørgsmål. Hvis nu du ikke havde haft benprotesen, ikke? Ja. Hvor mange meter giver den? Hvad betyder det noget for dit sving, at du mangler noget af dit ene ben? Forstår du, hvad jeg mener? Altså, hvis du nu... Den giver noget. Ja, selvfølgelig betyder det noget, din spade. Det er jo det, I skal vende jer til. At få åndssvage spørgsmål fra præsten. Hey? De er lige så dumme som mig. Jeg er blevet amputeret, fordi det valgte jeg selv. Men dig... Ej, Christian, nu får du til at lyde som om... Ja. Jeg var trist en onsdag morgen. Jeg ved, jeg vågner op. Jeg skærer mit højre ben af. Ja. Ej, nej, det var, jeg havde en tumor i min hæl. Jeg havde mange smerter, og det var sådan set der gjorde, at jeg tog men hvorfor så? Hvor er du, om man så må sige, skåret af hende? Under knæet. Altså, jeg er jo i en bestemt klasse, ja, som hedder F44 tilfældigvis. Så F44, det er dit handicap? Ja. Hvis man har amputeret under knæet F44, som er dit, og F42 over knæet, F16, hvis hele kroppen er slidt op, eller hvad? Og F11, så er det kun hovedet, man kan kaste med, eller hvad? Og det er jo sådan noget for os andre, det der med at finde ud af alle de der kategorier. Det er sådan en helt ny videnskab. Og derfor har man lavet klassifikationssystemet, der sikrer, at man kæmper på nogenlunde lige fod, uanset hvor mange fødder man har. I banecykling eksempelvis konkurreres der i masser af forskellige klassifikationer. Der er løb for dem med et ben, dem der har to ben, men kun én arm, dem der er blinde, dem der har proteser osv. Men tag så for eksempel bueskydning. Her er det ikke umuligt, at en mand eller kvinde uden arme konkurrerer mod en i kørestol.
Det kan godt virke unfair, men det er det ikke. Kyndige lærere har nemlig vurderet, at de konkurrerer på lige fod, til trods for deres åbenlyse forskellighed. Og så er der judo for svagtseende, hvor der konkurreres i tre kategorier, som er inddelt efter, hvor godt man ser. Men kan man så ikke bare fortælle øjenlægen, at det store E øverst på synstavlefeltet er helt umuligt at se, selvom det faktisk er ret tydeligt? Jo, men hvis man lyver sig sværere end tilfældet er, er der tale om såkaldt klassifikationsdoping. Og det er strafbart. At have ben i næsen, det er ikke en ros. Det er en dopinganklage, ikke? Hvad skal der mere ske i dag? Jamen, vi skal jo have det her pressehåndteringsnode. Altså hvordan, et kursus i, hvordan... Ja. Og det er jo der, hvor de stiller det der spørgsmål. Hvad føler du? Ikke? Og det er det spørgsmål, alle idrætsudøvere, jeg har arbejdet med, altid har fået og altid hader at få. Men man kan lige så godt forberede sig på det. Hvad føler du? Jeg kan ikke mærke min ankel. Det er faktisk lige det, fordi det er sidste spørgsmål. Det vil sige, at nogle af jer skal herop og prøve at komme på tv. Og velkommen til, Anja. Tak skal du have. Jeg hedder Michael Meierheim. Vi skal på her om 2 sekunder. Du kan bare sætte dig der. Ja, så har vi besøg af vores næste gæst. Hvordan er det at have kæmpet i så lang tid, og så endelig opnå den her drøm? Det, man glemmer, når man er i morgen-tv, jeg har prøvet at være gæst i morgen-tv, det er, at man bliver sparket op klokken lort om natten. Og jeg synes, at der kan man bare træne derhjemme, simpelthen bare ved at tænde en arkitektlampe i hovedet på sig selv midt om natten. Og så bare forestille sig, at Michael Beha, han står og råber dig ned i ansigtet, ikke? Får du det også bedre, når du svømmer med delfiner, ikke altså? Jeg får at vide, at Carl Wilhelm, efter sigende skulle være lidt af en legende, efter at have siddet som formand for Dansk Handicap Idrætsforbund i 36 år. Og han skulle sidde herinde. Det kan jeg så ikke. Jeg kan ikke så ikke komme ind ad døren. Tryk kun ved henvendelse i Dansk Døve Idrætsforbund. Dansk Døveforbund? Der er en hyletone op hos os. Hvad fanden skulle det hjælpe? Undskyld, jeg siger det. Goddag. Goddag. Carl Wilhelm? Lige bestemt. Hej så. Tak fordi du måtte komme. Velkommen til. Tak for det. Kan man lukke dig til at give en lille rundtur eller et eller andet? Ja, bestemt. Ja? Ja. Hvad er dit handicap? Jeg har polio. Polio? Ja. Okay. Og har du selv været aktiv? Ja. Jo, jeg har spillet meget kørestolsbasket og okay. Kørestolsrugby og bordtennis. Stort set alt med kørestol? Ja, kørt maratonløb. Nej, tænk at rulle 42 kilometer, ikke? Altså, er du klar, hvor dårligt lys du sætter almindelige kørestolsbrugere i, når de skal ringe og få handicapbefordring, ikke? Så sidder der en eller anden tosset derinde og siger, Carl Wilhelm har rullet 42, du kan jo starte med at rulle ind til Roskilde, så henter vi dig dernede, ikke? Altså. Hvor meget betyder et para-OL for hele handicapidrætten? Det er guldfuglen, når man så må sige. Er det det? Ja, det er det. Fordi? Sid ned. Fordi? Der får vi vist noget af det bedste, vi har på idrætsbanen. Okay. Hvad kæmper du for mest, om man så må sige? Jeg kæmper for, at handicapidrætten bliver værdsat og anerkendt på linje med alt andet idræt. Okay. Er det sportschef? Ja, ja. Wow. Sportschef. Ja. Hejse. Hvor mange handicapidrætsudøvere er der? I Danmark? Jo, vi har ca. 13.000 medlemmer. 13.000? Ja. Medlemmer? Ja. Du blev formand for 36 år siden. Ja. Hvor mange var der så der? 3.000, jeg tror. 3.000? Kæft, hvor har du stået mange gange. Ja, keder det med dit ben, men velkommen i foreningen. Må jeg røre ved dem her? Ja, det må du godt. Hvad er det? 2015? Ja. Der var nogle overskydende medaljer, så jeg havde jo en mulighed for at komme lidt tæt på medaljerne, ikke? Ja, dem render jeg med, siger han så. Var der en, der ikke mødte op i damedobbelt? Hvorfor er der ekstra medaljer? Det ved sgu da, de fleste østeuropæere, de er der rimelig glade for DSB's køreledninger. Jeg tror da nok, de ville kæmpe lidt for at få sådan et stykke metal der, ikke? Altså, jeg ved ikke, hvad fanden foregår der inde på det kontor der. Gud! Gunnar Nu Hansen. Han var en god ven af os. Gunnar Nu Hansen, han hjalp os flere gange. Han var en god ven af handicapidræt? Ja, det var han. Okay.
Jeg kan lige, man kan godt mærke, at det her det er, det er her, hvor I er til daglig, vel, at man har lavet en decideret faldgruppe. Fanden bilder de sig ind, dem der har bygget det? Jeg ved ikke, om de har tænkt, ja, de blinde finder vel ud af det, når de kan høre deres førerhund slubre vand i sig, så finder de vel ud af, at de ikke skal rulle så tæt på. Det må der eddermame kunne da gøres et eller andet ved. Fedt, kom ind, ikke? Altså, en våd sok på den ene fod, og den anden ben mangler. Det er ikke særlig fedt. Lige en anden vej også. Jeg var en tur ude og møde Kim Klyver, håndcyklingens kontador. Hvad hvis, Brasilien, hvordan fanden kan man forberede sig til det overhovedet? Det er jo 40-45 grader, mand. Du kommer til at gå. Jeg har en kæreste fra Cuba, så vi forsøger, hvad hedder det? Så hele familien lidt en gang imellem, og så... Det er jo doping jo for fanden, og han kæreste fra Cuba. Ja, det er tæt på. Altså, hvor god er du på en skala fra 1 til brilliant, hvor... Altså, det ser jo, altså, for mig at se sindssygt tjekket ud, det der. Jeg placerer mig i top 10. Jeg tror, 8. plads ved VM er den højeste placering, jeg har fået indtil nu. Hvad er det stærkeste? Hvad er tophastigheden? Altså, min tophastighed på en nedkørsel, den var 96 km i timen. What? 96 km i timen på en nedkørsel i 10 cm højde? Og siger man, det er jo livsfarligt. Nej, det værste, der kan ske, det er, at man får et andet handicap. Fuck, det er hårdt, mand. Men vi gør det for OL eller PL. Hvor tit tænker du på dit handicap? Jeg tænker på det, hvis jeg kommer i en ny situation, hvor der er noget, der er besværligt, fordi jeg sidder i kørestolen. Ja, men er du lam i de ædler dele også? Må man spørge om det? Det må du gerne spørge om. Altså, det er klart, at det er også det er måske den væsentligste påvirkning på ens liv. Altså virker Viagra, selvom man er lam? Det virker meget godt. Det virker godt? Ja. Er det rigtigt? Og ja, det er jo et dumt spørgsmål, for jeg ved jo godt, at der er ingen cykelrytter, der kan klare sig uden kunstige hjælpemidler. Det er der jo ikke. Men det gør noget ved ens psyke, kan man sige, ikke? Jamen, det ændrer sig jo lidt, altså... Når man ikke kan mærke det samme, som man kunne før. Ja. Altså, men jeg tror, det er måske næsten til en vis... En vis udstrækning er en fordel for hende, man er sammen med, fordi så har man måske mere fokus på hende, end man har på sig selv. Man gør sig mere umage med kvinden, og der tror jeg jo, der er rigtig mange mandlige seere til det her program. Bare fordi man ikke kan mærke noget, skulle man så gøre sig mere umage? Det har jeg ikke tænkt mig, medmindre hun vågner, selvfølgelig. Altså, så... Hold lige vel lidt. Ej, for helvede noget lort, jeg har punkteret, mand. Sådan pis! Alt går galt, og det er en forståelig reaktion. Og så løber jeg kraftigt. Ja. Har du været ude for, har du haft konkurrenceuheld? Ja, det har jeg faktisk til World Cup i Sydafrika. Efter 1 km, jeg lige kom op ad bakken, og så springer kæden. Det er løgn. Ja. 2 minutter, så sprang kæden. Kraftedeme surt, ikke? Og det er jo lidt ironisk, når man tænker på, hvor mange der har jublet over sprungne kæder i Sydafrika. Ja, okay. En lille Nelson Mandela-joke har man vel lov til ligesom at fyre af det her selskab, ikke? Ja, ja. Som ellers spørgsmålet... Hvad nu? En gang til. Og værsgo. Som ellers spørgsmålet sig, hvad er egentlig chancerne for, at Danmark får nogle medaljer ved Para-OL i Brasilien? Rimelig gode, for jeg har fået at vide, at Jonas Larsen, som er europamester i 1.500 meter medley, han skulle træne her ved i Greve svømmehal. Og hvis jeg kigger over på handicappladserne... Er det ham der? Hejsa! Er det dig, Jonas? Ja, det er. Hej, Jan. Hej, Jan. Hej så. Bassin? Træning? Ja. Hvor mange gange om ugen? 8-10 gange.
Det er løgn. Nej. 8-10 gange om ugen? Ja. Det er da helt vildt. Det er jo det, der skal til. Og hvad er det, du siger? Du er europamester i hvad? I 1,5 meter medley? Mm-hmm. Og hvad er det nu, det er? Det er 50 ryg, 50 bryst og 50 kron. Det er 200 medley, hvor man har taget flyen fra. I den handicapplads, jeg er i. Ikke? Så jeg er for eksempel SM4 i medleyen. Lød lidt kinky på en eller anden måde, ikke? Jeg er en SM4, jeg kan godt give dig et rap i røven uden at sige undskyld, ikke? Altså. Hvad er en etter? En etter, det er dem, der svømmer med ørerne, kort sagt, ikke? Jeg ved ikke, hvorfor det er morsomt, men det er jo... Det er det jo. Det plejer vi at sige. Prøv, vi ses inde i bassinet derinde. Ja. Er det godt? Husk at skylde under armen, ikke? Hvor fanden kommer hen? Hvor kommer man ud til bassinet her? Hvad laver du i din fritid? Der er jeg studerer inde på CBS. Okay, til hvad? Til revisor. Nå. Men man kan også sige, det er jo nu, man kan det her. Det er svært at gå ud og arbejde, og så lige tænke, ah, jeg ville godt lige have været med til et PL mere, ikke? Så. Hvad når du at svømme på sådan en dag? 4 kilometer. 4 kilometer? Ja. På én træning? Ja. 160 baner hver dag. Nogle gange 2 gange om dagen. 160 baner! Eller det, som Oliver Bjerrehus kalder en hyggelig lørdag aften. Hvis I forstår så det, lille Frederik. Ja, man skal selvfølgelig lige... Han svømmer ikke... Han svømmer med næsen, lad mig sige det sådan. Har du en tatovering fra London? Ja da. Det er ligesom ringene. Det er altså det handicap-logo, eller de paralympiske leges logo, ikke? Hvad skal der ske nu? Jamen, nu skal vi til op i vandet. Og så skal vi svømme dagens træning. Fuck, hvor svømmer han hurtigt, mand. Sådan. Det er godt, det der, Jonas. Husk at sige det, når han er oppe. Det er fedt, det der. Det er godt. Husk at trække vejret. Er der plads til flere i bassinet, eller hvad? Der er altid plads til en tid. Ja, så. Ja, ryg. Er det ryg? Ja, det er ryg. Må man smakke fra? Hvem er fanebæren til PL? Jeg ved faktisk ikke, hvem der er fanebæren til PL endnu, men... Har du været inde og sige, hey, den der fane, den kan jeg sgu da godt, jeg kan da tage den ind i tænderne? Ja, nej, det har jeg ikke. Men jeg var så heldig, at jeg blev overrakt som fanebærer i London i 2012. Nå, sorry. Som til afslutningsseremonien, ikke? Okay. Og det var sådan et kæmpe skulderklap. Det kan jeg da huske fra da jeg gik på gymnastikerskole. Det ændrer bare fanen ind. Der var der damer i det. Jamen, det er der. Helt klart. Du brugte ikke engang benene. Nej. Når du så til morgentræning, hvad tid står du så? Jamen, en 20 morgentræning er nok 5-15 på dagbyet. 5-15? Ja. Har du så en anden fuldstændig irriterende alarmtone til at køre, eller hvad? Ja, hvad man synes, det er irriterende. Jeg har den fra Løvenes Konge på. Er det rigtigt? Ja, det har jeg. Det er klart, at når man er oppe på det her elite-niveau inden for handicapidræt, så indgår der en del rejseaktivitet. Og jeg har fået at vide, at kørestols-rugbyholdet, de skal til Paris. Og vi har fået lov til at følge med. Rejsa? Hej. Hej, Jan. Tak fordi du måtte komme med. Det er et stort check-in, kan jeg se. Ja, det er strålende. Og en Brix og alt muligt. Det er kvalturneringen om at komme til Rio. Og så. hvad er forventningen? Vi forventer at kvalde os. Okay. Det er dig, der styrer. Det er dig, der har billetterne, om man så må sige. Ja, jeg prøver at have styr på det, men det er sgu svært, når vi er så mange her. Og... Der er én kampkørestol til sådan en der? Nej, der er kun udstyr til kørestol. Hvor er selve kampkørestolen så? Jamen, der er for eksempel en lige her. Nå, okay, på den måde. Ja. Hold kæft, der
er mange tons udstyr med. Sindssygt, det lignede Metallica på tur. Og Christian siger, det værste, der kan ske, det er, hvis kampkørestolene, de forsvinder. Det er det værste scenarie overhovedet. Flystyret, det kom ind som nummer to. Kom så, kom så. Det er kraftigt, det er ligesom at køre kvæg til slagteriet, det her. Kom så, kom så, kom så. Små stød. Du er godt klar, at det er landsholdet, du kører med, ikke? Jo, jo. Hvis du kører galt med landsholdet, ikke? Ja, det gør jeg, det gør. Så er du en færdig mand, det siger jeg dig bare. Du spiller ikke på holdet, eller? Nej. Du er bare... Jeg er fuldstændig udenfor. Du er helt udenfor? Jeg er turist. Finder du i Bordingham? Undskyld, jeg spørger, hvor er William? Er han med et andet fly? Jamen, jeg har bare købt billetterne, så han har jo ikke flyet. Er holdlederen med et andet fly? Sådan der, kun. Du kommer til at sidde sammen med salaten og sandwichen. Hvad er stemningsrapporten her halvvejs til Paris? Den er fint. Jeg er lidt mørbanket allerede. Jeg sidder sådan her det meste tiden for at holde mig langs. Kommer det til at gå ud over din spilleevne? Nej. Og jeg kan lige skal sige det. Jeg har det ikke godt med at sige, at jeg følte mig en lille smule arrogant. Fordi en lille del af mig tænkte, I kan jo være ligeglade med, at der ikke er ret meget benplads. I kan ikke mærke jeres ben alligevel. Men hvordan tror I, jeg har det, ikke? På sådan en billig rute, I skal flyve med, ikke? Men så lander vi så i Paris. Og piloten han siger så, vil de passagerer, der har rekvireret kørestol, venligst blive siddende. Og jeg ved ikke. Der sad nogen af jer og tænkte, hvad fanden havde du regnet med, din idiot, ikke? At vi sådan væltede ud på midtergangen af os selv eller et eller andet, ikke? Hvorfor? Bonjour. Bonjour. Vous savez, bienvenue. Merci beaucoup. Nogle af kørestolen er så ikke klar til deltagerne, da flyet kommer ind til terminalen der. Og i det hele taget tror jeg ikke rigtigt, at Paris var klar til holdet. Jeg vil ikke sige, at det var uorganiseret, men jeg var lidt i tvivl om det var en lufthavn, eller det var indgangen til Venstres landsmøde. Det var ren kaos. Kommer jeg til at stå i vejen? Hvad? Okay, let's go. Yeah. Let's go, miss two. Yes, there will be no. Er du okay, glad, Christian? Eller er du rastet? Jeg er svært utilfreds med, at jeg ikke har min stol. Skal jeg skubbe dig? Skal jeg... Jeg ved sgu ikke, hvor vi skal hen. Det må du gerne. Men lige nu skal vi bare finde ud af, hvor fanden din rigtige stol er. Ja, ja. Kom, yes. Sådan der. Man mangler lidt William nu, ikke? Jo. Der står holdlederen jo for fanden. For fanden, så er det jo heller ikke nemt. William! Han er inde i Frankrig. Resten af holdet er i princippet i international farvand. Der står jeg så! Med 11 handicappede spillere, hvad fanden skal jeg gøre? Jeg kan ikke engang passe en kanin uden den dør, ikke? Altså, hvad helvede havde I regnet med, jeg skulle gøre? Bonjour. And you are from where? France. You're the French team? Yeah. Oh, one of the strong teams. Hello? USA. USA! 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 Germany. From Germany. Are you gonna bis schalst musst du gegen die dänische team spielen? Spielen, ja. Ja. Morgen. Bonjour. Hvorfor er vi gode til det her? Altså, hvorfor er vi helt oppe på det niveau? Jamen, det er vi, fordi at vi har de bedste omkring holdet, og spillerne skal ikke tænke på andet end at være spillere. Jamen, hvordan var det for 10 år siden? Havde vi da et skide godt kørestolsrugby hold også? Jeg vil sige, at der er sket en udvikling de sidste 5 år, hvor professionalismen er steget utrolig meget. Men skal bolden køres over baglinjen, eller skal den... Må den også bare kastes over? Nej, den skal køres over. Du skal have kontrol over, så skal du over med 2 hjul. Men slider man sådan et sæt handsker op på en kamp? Jo, gør. Jeg bruger lidt, lidt padding på, så jeg har sådan lidt med grip, så mine de holder lidt længere tid faktisk. Okay. Nubrede havehandsker, så man havde bedre grip. Og så siger han, de er slidt op i løbet af én kamp. Det er nogen, der ligesom, når min kone hun tilfredsstiller mig. Slider at tage havehandsker op på én gang. Den klipper vi ud. Okay, godt nok. Thank you.
der jagter hinanden på jul. I er en lædervest fra at være rockere. Så vinder I så rigtig mange kampe, men I taber til USA og Frankrig og kvalificerer jer ikke. Men I skal fandme have en hånd for indsatsen. Det er en super indsats. Super indsats. Oscar Pistorius. Ja, hvem husker ikke den legendariske Blade Runner fra Sydafrika? Et ikon for handicapidrætten. Ja, så skyder han sig godt nok sin kæreste, og det er selvfølgelig ærgerligt at komme i spjældet. Men faktisk så er der også en dansk Blade Runner, Daniel Wagner, som er godt på vej. Og jeg får at vide, at han skulle være herinde og få skruet sit ben af eller på. Nu ser vi. Er det dig? Det er mig. Det er dig. Hej så. Hej, Jan. Hej, Jan. Toke. Er du så bandagist? Ja. Du ser. Ja. Sådan ser han ud. Sådan ser han ud. Ja. Hvad skal der ske? Jamen, vi er i gang med at fifle lidt med det her løbeben her. Og hvor mange ben mangler der her nær sig? Er det tilbageben eller en? Jamen, det er, jeg mangler det ene ben, det højre ben. Jamen, nu spørger jeg helt dumt. Denne her skal på dit højre ben? Det skal den. Og hvad gør du så med det venstre? Jamen, det beholder jeg bare. Og hvornår mistede du benet? Det gjorde jeg i 2008 ved en gymnastikulykke. Jeg skulle lave en dobbelt forlæns salto i en minitrampolin, så du løber hen, sætter af, roterer to gange rundt i luften, og så skulle jeg lande på en madras. Og det gjorde jeg også. Men så da jeg landede, så landede jeg med alt vægten på mit højre ben. Det var ikke helt så godt. Så lærerne blev nødt til at tage kniven og skære over. Og så finder jeg så ud af, at Mick Øgendahl også har været elitegymnaster. Han landede så åbenbart på hovedet. Men der har du været heldig, Daniel. Jeg siger det bare. Jeg driller bare! Hvad arbejder I på lige nu? Jamen, vi har fået noget helt nyt udstyr. Den her fod her, det her knæ. Så det skal jeg selvfølgelig vende mig til at lave, men vi har nogle forskellige teorier i, hvordan det her knæ det fungerer. Det er sådan en hydraulisk knælæde, så der er olie her i. Noget det, som dæmper bevægelsen, eller? Ja, det får det til at bremse faktisk, okay. Når du svinger det. Hvis du skal i bad, så kan du sgu da ikke have den der knæ på? Nej, så går jeg på hænder i stedet for. Jeg er jo gammel gymnast, og det er næste måde. Hvilket også gør, at man bliver skyllet bedre i skridtet, jo. Når, hvis man står på hænder i bruseren. Jamen, der renser simpelthen det hele. Så er hele undervognen jo fuldstændig skyllet af med det samme, før håret jo. Ja. Skal I på stadion prøve det der? Ja, det skal vi. Skal vi ud og se det? Vi er i gang med at varme knæet op, fordi at der er hydraulik i knæet. Så vi skal finde ud af, om varmen det gør, at om den kan holde den modstand, som den er indstillet til. Fordi... Så hvis olien bliver for tynd, så slasker din blade, om man så må sige, som en whatever. Ja, så er der ingen modstand i. Skal vi have den varme igen bagefter? Ja. Jamen. Hvis du får en medalje, hvad kommer det til at betyde for dig? Jamen, det betyder alt, fordi det er det, man bruger 4 år sit liv på. Trænet op til, og nu vandt jeg jo en bronzemedalje i City Paralympics i London i 12. Så den skal jeg i hvert fald ind og forsvare i længdespring. Jeg kan ikke med det. Altså, når man træner rigtig meget og kommer i gang, så føles det naturligt for mig at løbe nu her. Altså, det var ligesom dengang jeg tog ben, så bare gå ud og løbe en tur. Sådan føles det nu for mig. Det er jo fedt nok, fordi det er jo det her udstyr kan give. Det er jo livsglæde. Ja. Sådan. Hvad siger chefen, senioren? Vi skal have fat i det andet knæ. Pistorius giver alt, hvad han har i sig. Hans nye verdensrekord, 41,78. Og det er jo mig og min store mund. Så kan jeg jo ikke lade være med ligesom at sige Oscar Pistorius, Blade Runneren fra Sydafrika. Har du mødt ham? Og så viser det sig, at Daniel har mødt ham. Havde du Bladen, da han... Ja, du havde jo Blade, da han bedømt for at skyde sin kæreste? Ja, det har jeg. Stod du ikke sådan lidt? Okay. Jo, jeg var meget overrasket. Det er fandme også uheldigt, det. Er det et kæmpestort inspirationskilde, at ikon går hen og skyder sin egen kæreste?
Nu er han på vej i fængsel, ikke? Det er han jo nødt til, for fanden. Man kan jo dårligt give ham en fodlænke på, vel? Altså. Ja. En af verdens bedste bordtennisspillere, han er dansk, og hedder Peter Rosenmeier. Han har lovet at møde mig herinde i dag, fordi han skal have prøvet nyt tøj. Hej Peter. Hej så. Hej. Hvad skal der ske? Vi skal jo ind til, til dronningen i næste uge. Jeg har fået en invitation, hvor der står, til kulturpersonligheder i Danmark. Som en del af sports- og kultureliten, så var han blevet inviteret med til bal på slottet. Og Peter var meget realistisk omkring det der. Han sagde, jeg tror sgu ikke, at dronningen aner, hvad PL det er, eller hvem jeg er. Og det er jo også rigtigt. Hun aner da ikke, om PL det står for paraolympiske lege, eller det er prins Henriks nye navn. Hvor meget skal rette til? Der er cirka 20.000 meter, der skal det. Jamen umiddelbart skal det jo stort set det hele. Har du været med til sådan noget før? Nej. Hvor ligger du på verdensrangslisten lige nu? Jeg ligger pt. Nummer 2. Så hvor store chancer er der for, at du river en medalje hjem? I Rio? Ja. Der er forhåbentligvis rigtig gode chancer. Det er fjerde gang, jeg skal være med nu, og jeg har... Er det dit fjerde OL? Ja. Er det dit fjerde OL? Det er mit fjerde. Du har både denne her og du har ja, jo har, de samme muligheder. Nej, ikke helt. Jeg har en håndprotese, som er skruet ned i skaftet. Problemet er, at jeg har ikke ret meget håndled. Specielt indover bordet er det svært. Altså, når du kommer væk fra bordet, så kan du godt bruge meget underarm. Ikke? Ja. Og når du er indover bordet, bruger du rigtig meget håndled. Hvordan føler du dig i det? Altså, føler du dig som en... Jeg kan bedre lide at være i shorts og spilletrøje. Jeg er begrænset nok i forvejen, ikke? Det er jo medfødt, ikke? Jo, det er medfødt. Men hvad hedder det? Det hedder faktisk ikke noget... Altså, jeg tror, hvis man siger det korrekt, så siger man, at jeg er født med arm- og bendefekter. Sådan. Ja. Og din bendefekt, hvad er den? Jeg mangler halvdelen af mit højre ben. Og faktisk, som er kunstigt? Ja. Nå, så du har to... Altså, det her protese og det der protese? Nej. I princippet, så har jeg herfra og nedad på det ben herover. Nå. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår det. Så slicer hele det her stykke væk. Ja. Rykker du det op og limer det fast her? Jamen, så vil din fod jo sidde der, jamen, hvor knæet er. Hvad er så det, der sidder der, hvor din fod er? Jamen, det her er jo en protese, ikke? Nå, for fanden på så, den måde! Så vender man min fod 180 grader. Wow! Ja. Så sidder hælen der og giver knæ, ikke? Gud, hvor flippet. Ja. Som du selv siger, jeg er så fucked up, jeg er uden for kategori. Det er det, vi i Danmarks Radio i X-Factor-sammenhængen kalder City Boys. Helt fuldstændig. Sådan. Hvis jeg var dronning, så ville jeg være stolt af at møde dig. Form pulsen, ikke? Jeg ville jo gribe herop. Ja, det er fordi jeg tænker, jeg er forkert, ikke? Eller? Ja, det tænker du er forkert. Ja. Jeg vil ikke vide... Ja. Der er folk, der gør det sådan der, ikke bare så fat. Ja. Og så er det dem, der går lidt højere op, ikke? Så er det dem, der går lidt højere op, så er det dem, der tager helt op i skuldrene. Så er der en gang, hvor jeg hoppede ind, der bare gjorde sådan her. Så... lettere klap på skulderen. Deres majestæt? Ja. Pølsen? Ja. Hej så, Jan. Hej. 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 Så er det lige ved at være. Ja, nu lige ved at være. Er du spændt? Ja. Nej. Er du sindssygt? Det er dig, Jan. Kom. Nej. For helvede. Butterfly-krise. Helvede. En selvbinder, mand. Det er jo eddermem også risikabelt sådan en aften, mand. Du står knivskarp. Din butterfly, den ligner lidt en majestatsfornærmelse, men altså... Og så siger du til mig, inden du skal ind, ved du hvad, Jan, jeg ved faktisk ikke, hvordan jeg skal introducere mig selv over for regenten. Og så sagde jeg, bare roligt, det ved Lars Løkke heller ikke. Jeg er statsminister. Gå gennem. Ja, tak. God fest. Ja, tak. Men jeg fik at vide, at hele Enhedslistens folketingsgruppe, de har ophævet dig til at være et ikon. Et forbillede, fandme. Det er ham, der var inde og give fingeren til dronningen.
store hånd til deltagerne, mine damer og herrer. Held og lykke af dem, der skal med. Så var der alligevel noget at grine af her i de handicappedes højborg. Selvironien er i hvert fald ikke gået op i paralympiske flammer. Og mon ikke, at legene i Rio kommer til at kaste et enkelt bifald eller to af sig, når medaljeskamlerne om lidt indtages af de rødhvide paraatleter. PL begynder på onsdag, både på DR1 og DR3. Efter OL har Ulrik Wilbek forladt dansk håndbold. Det skete i tirsdags. Vi ser nærmere på Wilbeks exit i aften 21.45. Men først er Michael Janme klar med vores vejr om lidt. Men før vores vejr kigger vi